Ja, her har vi mere eller mindre nærbilleder i forhold til før i hvert fald. Fredsflagene, der er stillet op lige fra, jeg tror det er Holmens Kirke. Og her på den anden side af kanalen er overfor Christiansborg. Vi kan se, at flagene der, de ser meget, meget smukke ud. Fantastisk godt vejr, solen er lige på. De her vidunderlige flag, der repræsenterer og proklamerer fred, burde vi have her i verden. Midt i fejring af soldater, der deltager i krig, der er der fredsfolk, der stiller op her. Og med det her vidunderlige budskab om fred i verden. Og at det her, det er her i Danmark, det er danske soldater. Og jeg ved, at Enhedslisten har et fantastisk godt slogan, der hedder "Støt soldaterne, træk dem hjem". Det er også et fantastisk godt budskab, som jeg er sikker på, at fredsfolkene er helt enige med Enhedslisten i. Vi kommer ikke ud til Enhedslisten i dag. Enhedslisten er vist nok ude i Fældeparken eller i nærheden af det, har jeg hørt. Gad vide, hvad de er araber, eller afghaner, eller hvad det er. Håber, at de er for krigen, helt vildt med krigen, eller om de støtter krigen, eller imod. Det må vi lige undersøge nærmere, så vi kan finde ud af det. Vi må se, om vi kan finde ud af det. Vi vil altid tage imod det, og vi vil oplyse for folket de grusomheder, som I gør. De børn, der er forældreløse, de familier, I gør hjemløse. I helvede med de danske soldater. Danmark har tabt krigen. Se, det er et budskab, der vil noget. Vi lider, når de lider. Vi har det hårdt, når de har det hårdt. Vi er brødre i islam. Vi er ligesom en, vi er ligesom en krop. Det er det, der er forskel mellem islam og de andre menneskeskabte religioner. Forskellen ligger i, at vi er muslimer, der står krop til krop. Vi er muslimer, der står skulder til skulder. Vi er muslimer, som elsker hinanden for Allah subhanahu wa ta'ala skyld. Vi går ikke op i grænser. Vi går ikke op i nationaliteter. Vi går ikke op i hudfarve. Det eneste, vi går op i, er at opholde Guds ord. Vi vil opholde Guds ord, om det er her i Danmark, om det er udlandet. Og vi vil blive ved, indtil den islamiske flag er over Christiansborg. Det er vores mål. Takbir! La ilaha illallah! Muhammad er Rasulullah! Danske soldater, børn og mor! Danske soldater, terrorister! Danske soldater, børn og mor! Danske soldater, terrorister! I har begået hærværk i vores land. I har skabt korruption, ødelæggelser og fordærv. Må jeg bare spørge jer, hvad er jeres formål dernede? Fordi Villy Søvndal, han ved ikke, hvorfor I er dernede. Jeres egen regering, jeres egen udenrigsminister, mener, at den 11-årige lange krig har været forgæves. Det går an på de forældre, der har mistet deres børn i Irak og i Afghanistan. For de er særlig døde forgæves, som Villy Søvndal sagde. Jeg kan sagtens forstå det, hvis de går an på det. Men sådan er jeres regering. De går ikke op i danske soldater. De er ligeglade med danske soldater. For de forskelle mellem jer og os, det er, at de er slaver af regeringen. Hvorimod vi er slaver af skaberen. Takbir! Vi er muslimer, som kun underkaster sig Allah subhanahu wa ta'ala. Vi adlyder kun, hvad Allah siger til os. Og vi lever efter hans lovregler. Jeres normer og værdier kan gå i helvede til. Demokratiet kan gå i helvede til. Den vestlige civilisation kan gå i helvede til.
Takbir! La ilaha illallah! La ilaha illallah! Danske soldater og børn og mødre! Danske soldater og børn og mødre! Danske soldater og terrorister! Danmark, I har tabt krigen! Vi er folk, som siger la ilaha illallah! At der ikke er ret til at blive tilbedt, hyldes, ædeløs, omtalt Allah subhanahu wa ta'ala. Det er ham, som skal bestemme det her jord. Det er hans lovgivning, som skal bestemme det her jord. Ikke noget menneskeskabt, noget, som er skiftet ud den ene dag til den anden dag. Det vi siger til jer, det er, at den her regering, de har lovet for jer. I kæmper ikke for demokratiet dernede eller retfærdighed. For hvis I gjorde dette, så er I sandelig taget ned i Kina eller Nordkorea og kæmper for demokrati dernede. Fordi befolkningen dernede er også undertrykt. Hvorfor hjælper ikke de folk? Eller er det muslimisk blod, I leder efter? Er det muslimisk blod, I vil have? Blod, at Danmark er en nation, der har været krig mod islam i lang tid. Danmark fører en aktiv rolle i krigen mod islam. Vi ved, at Danmark befinder sig i mere end 5 muslimske lande. Vi ser, at Danmark befinder sig i mere end 5 lande. Og hvordan kan det være? Og hvordan kan det være, må jeg spørge? Takbir! Takbir! La ilaha illallah! Jesus var sandheden, du har sagt. Thank you.
så flad og dum. Vi tager en lille stille tur her rundt om den over kanalen. Vi skal hen til broen og så lige over på den anden side. Og måske få nogen til at sige et par bevingede ord derovre, hvis vi kan få dem til det. Det var meget spændende, synes jeg, at se de forskellige modsætninger af synspunkter. Meget, meget kraftige reaktioner, udsagn og reaktioner fra de forskellige parter, deltagere. Man må sige, at selv tilskuerne er deltagere, kan man sige, når man stiller sig op og blander sig aktivt i den ene eller den anden side af sagen. Sådan må det være. For deres negative holdninger over for soldaterne, det er, at det er tilladt, det synes jeg er flot. Rigtig, rigtig flot. Jeg er formentlig lige så meget modstander af krig, og jeg mener også, at soldaterne myrder børn og kvinder uskyldige. Så NATO, det er nok kronerne, der gør det meste af det formentlig. Krig er beskidt, ingen tvivl om det. Og der er på sin vis tale om morder. But really cause and effect stuff, you know? Kan du ikke sige noget om
hvad der foregår her til kameraet til lokal TV? Eller skal vi lade det? Vil du, kan du ikke selv gøre det, eller skal vi spørge nogle andre? Der står for... Hvad siger du? Ja, fredsvagten står her for, som vi altid gør hver eneste dag foran Christiansborg. Ja. Men i dag er vi så herovre, fordi der er arrangement, men vi er stadigvæk opmærksom på, mener det er en ulovlig krig, og er det befærdeligt, de tager afsted, de gør det frivilligt. Ja, det er frivilligt for soldaterne. Ja, det er frivilligt, at soldaterne tager afsted. Ja. Og de gør det jo. Ja. Vi er begrædet af at have mistet liv, ligesom alle andre, men vi vil jo gerne have det perspektiv på, at de gør det frivilligt for at tjene nogle interesser, som... Så det kan, det kan der i det skjulte uden det, det må der undre fredsfolk, at folk gør sådan noget frivilligt. Ja, det gør det jo sådan set også. Ja, ja. Var der ikke noget med, at der går rygter om, at, at fredsfolkene ville synge, imens man holder en minuts tavshed? Har de været her endnu? Jo, men det er jo ikke fordi, vi vil synge, mens de holder et minuts tavshed. Altså, vi anede jo ikke, at de holdt det minuts tavshed første gang, hvor vi så sang. Og det bliver man jo så meget kritiseret for. Nå, men er det ikke det, I gerne vil i dag? Nej, vi står ikke for at synge, mens de holder et minuts tavshed. Det kunne jeg måske godt finde på. Og holde et minut tavshed? Nej, jeg synger, mens der nogle andre holder tavshed. Det kunne jeg måske. Det er jo ikke ment som en provokation. Det var, fordi vi ikke kendte deres timing, og vi vidste ikke, de holdt et minut tavshed. Og, det er jo ikke for ikke at respektere det. Det er for at gøre opmærksom på den anden side af sagen. Jeg må krybe til korset og sige, at selvfølgelig skal man respektere hinandens hvad hedder det, meninger og ytringer. En tavshed, det er også en ytring, ikke? Hvor man holder stilhed, og det er ens holdning, det er, frihed til at sige, hvad man mener, og det skal man respektere alle mennesker, ikke? Selvfølgelig skal man det. Så jeg tror, men det er jo i og med, at det er et privat valg, at de vælger at gå i krig, så må de jo også finde sig i, at offentligheden ikke synes, det er smart, at de går i krig. Yeah, og synger en stille fredssang, mens de er de døde. Og dermed også krigen. Det er jo også en måde at ære krigen på, når man gør det til et offentligt anlæg, og alle skal tige stille. Altså selvfølgelig skal man ikke det, fordi man kan godt ære de døde som mennesker, og stadigvæk mene, at det er forkert, og det bør ikke være et offentligt hyldest til... På mig virker det som om, at det er et hyldest til soldaternes indsats til at lave før krig. Ja, og det er også derfor, at vi synger en stille fredssang, mens de holder det minut. Det er ikke for at vende af det døde, det er for at... fordi vi er modstandere af selve krigen. Ja. Men jeg er da helt enig med dig i det. Det er da godt. Men blæser der for meget til, at I gider at synge i dag? Nej, vi har lige sunget timer. Nu mistede vi lige stemmen. Jeg har gået glip af 2 timers sang her. Vi har sunget alle vores fredssange fra den ene ende til den anden. Ja. Og jeg tror også, vi får nogle gange mere. Jeg må blive her så længe, indtil jeg får høre musik i ørerne. Jeg kan da lige høre på, om ikke vi skal synge lidt igen. Ved du hvad, jeg går lige en tur, så kommer jeg tilbage om lidt. Ja. Vi ses. Står fredsfolk og spiser slik sådan midt i demonstrationen? Ja, det kan vi. Okay. Det må man godt, selvom man freder den her. Man bliver måske mere fredelig, hvis man får sådan en lækker økokage. Hvor kan man købe sådan en kage der? Det er hjemmelavet. Er det hjemmelavet? Ja, den er færdig. Der er nogen, der siger, at det er økologisk, er det? Ja, det er økologisk. Det er simpelthen det bedste, man overhovedet kan få. Det er økologisk. Jamen, det er fordi, jeg har fyldt mig med Brians økolog. Han er jo ved Brian. Nå, må fotografen godt få sådan en der? Ja. Tag dog i stykke. Nej, jeg skal snakke samtidig, så det går ikke. Tag en skorpe til. Det kan du være så beskidt. Og der er en til. Nej. Tak skal du have. Hej. Ja, nu taler jeg med mad i munden. Det gør jeg desværre. Det er her, at de måske afghanere har holdt til og udtalt sig.
Fortæl dem, hvor vi skal gå fra. Hvor er jeres biler? Hvem har sagt, at I ikke har biler? Hej. Jeg kommer fra Lokal TV. Må jeg stille dig et spørgsmål? Det er ham, der er talsmand, ikke? Okay. Spørg ham. Ja, okay. Hej. Jeg er fra Lokal TV. Er der nogen, der vil sige et par ord her? Allahu Akbar. Allah størst. Hvad er det for noget? Hvad betyder det? Det er ham der. Det er ham amerikaneren, der har ligget. Ja, WikiLeaks. Det er Bradman. Den unge soldat, som lækkede amerikanske hemmeligheder ud til hele verden. Ikke? Så han er en god mand. Han er en god. Han er en god soldat, fordi han gjorde det, han ikke måtte. må jeg ikke spørge nogen og stille nogle spørgsmål til Lokal TV? Vores største leder, det er ham der, så skal I snakke med ham, før vi må gå videre. Okay. Det er ham, der leder. Ja. Hej, må jeg ikke stille dig nogle spørgsmål fra Lokal TV? Vi skal gå hjem nu. Skal I det? Jeg er ellers meget glad for, at I viser modstand imod den krig, som er... Og ja. Det der med, at der er børnemorder. Selvfølgelig er der børnemorder. Ja. Fordi hvad med alle de drone-attacks, der I laver alle mulige steder? Det er da forfærdeligt. Så det er, at I kommer op og giver modstand der på den måde, kraftig måde, hvor de siger lige til, I har meget mod. Jeg er glad for den mod, som I viser. Ja, tak. Men det var godt i hvert fald. Godt at mødes med dig i hvert fald. Ja, godt. Jeg kan fortælle dig, at da I holdt jeres tale her, der stod jeg på den anden side, og der har jeg filmet alt det der, eller ikke det hele, men meget af, rigtig meget af det. Og det kommer på YouTube, og det kommer på Dansk Lokal TV. Okay. TV Gaderummet, Kanal Hovedstad. Tak for det. Ha' en god dag. Hej. Men jeg må ærligt sige, at jeg har på fornemmelsen, og jeg har hørt lidt af det, at de gik ind for en eller anden slags islamisk stat. Og det er jeg bestemt ikke tilhænger af, så der ligger jeg stor afstand til. Det vil jeg under ingen omstændighed have. Men retten til at udtale sig, selvfølgelig har de det. Ytringsfriheden skal man håndhæve og dyrke.